Aarhus er en fed studieby for mig, fordi der er så mange unge, der studerer. Det vil sige, at man indgår ligesom i et fællesskab i hele byen, hvor der er så meget puls, og der er så meget interesse i at læse. Der er ligesom en anerkendelse af, at det at være dygtig, jamen, det er også fedt. Det vil sige, at det stimulerer en interesse i at læse hele tiden, og det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Derudover så er Aarhus bare en fed by, fordi der er strand, der er byliv og fitness og skov, og der er universitetet. Det vil sige, der er egentlig det hele for os.